Ja, kan du godt lide at lave øvelser? Ja, det kan jeg godt. Er du ikke bange for at falde ned? Nej. Tænk, hvis bare ikke griber dig, så er du hele vejen ned. Kan du godt lide det? Ja, det gør jeg. Bare lidt her. Au. Det gør ikke noget. Så brækker du benet. Det gør jeg ikke. Jeg kan godt. Jeg kan godt gøre det her. Når jeg kommer ned, ikke? Jeg kan trække den ind deroppe. Det kan jeg ikke. Jeg kan kun trække den ind. Jeg prøver at holde dig så. Skal I komme? Prøv at gøre det, ikke? Ja. Se her. Er jeg god? Det var meget god. Og stærk også. Hey you! Bliver du ikke træt i armene? Jo.